Velkommen til fællesspisning denne her onsdag aften, hvor vi skal have lidt revet rosenkål i nordsvensk skyer, der er vendt i en grå spændlande, og så lidt sarte urter for alts. Det hele det er garneret med saft af røde citroner og et par andalusiske cherrytomater fra sydsiden af Meyers gårdhave. Der er skåle med økologisk spæld, der er lidt skåle med fiberfattig spæld, der er lidt skåle med krogkornet spæld. Seks borer de har hvidløgsvand, rosenkål, mens bor syv har rosenkål dyppet i mild hvidløgsolie. Veganerbordet nede på nummer 4, de har selvfølgelig lidt hvidløg i kønsneutrale plexiglas. For de, der ikke så godt kan lide traditionelle skyer, så er der selvfølgelig lidt ekstra skåle med kokoskyer lavet på rismælk. Der er en version med ramsløg, og så er der selvfølgelig en version uden ramsløg. Rosenkål, den er finredet, men for dem, der mener at være i risikozonen for fordøjelsesproblemer i den yderste 12-fingertarm, har vi placeret hakket rosenkål i de små glas til formålet. Stamgruppen, vi kommer rundt lige om et øjeblik med små pincetter og hjælper dem, der ikke har lyst til helt så meget løvepersille. Der er ingen som helst ingredienser fra Israel eller nogle af de andre 156 udemokratiske eller semidemokratiske regimer på Amnestys sorte liste. Dog selvfølgelig fra se Nordkorea, Yemen og 14 andre regimer, som reelt ikke har gjort sig skyldige andet end at udstille Amnesty Internationals pro-amerikanske hykleri. Måltid er selvfølgelig helt og aldeles CO2-neutral, i det rosenkål, som bekendt ofte giver meget akut forstoppelse, plus at stamgruppen i øvrigt bare lige for en sikkerheds skyld har punkteret en 6-7 privatbiler i løbet af eftermiddagen. Til børnene er der så røde svinepølser, hvid spaghetti og halvgule pomfritter fra Dalun. Velbekomme. Jo, det ser da lækkert, det er biodynamisk ud, hva'? Der er nu ikke så meget kød til de voksne. Har I haft en god weekend? Ja, det ved jeg sgu ikke rigtigt, altså. Det er noget lort alt sammen, altså. Vi skal faktisk skilles. Hvorfor får du flere pølser? Du bare nogle flere pølser. Undskyld, hvad siger du? Ja, vi skal skilles. Det har været en larm proces. Jeg skal tisse. Jamen, så gå ud og tisse. Husk at vaske dine hænder bagefter. Hvem skal skilles? Ja, altså, vi skal skilles, tror jeg nok. Det har været en lang proces, så det er... Jeg skal ikke tisse alligevel. Okay, så tis for helvede! Ja. Jamen, det må jeg lige have igen. Hvad? Skal I skilles? Okay. Ja, altså... Ej, nu skal jeg tisse rigtigt. Nej. Altså, shh, okay. Prøv at lave lort. Shh. Stille. Skal I skilles fra hinanden? Ja, altså, det handler om et meget forskelligt livssyn, ikke? Det er meget forskellige, vi har meget forskellige tilgang til tilværelsen. Må jeg få flere pomfritter? Så tag nogle pomfritter med 10 stille. Undskyld, hvad sagde du? Jamen, et spørgsmål, hvor vi er henne i livet, det er ikke så meget følelser, men mere, ja, hvad skal man sige, altså, jeg tør stige mere vand, mere vand, mere vand, mere vand, mere vand, mere vand, mere vand. Ved du hvad? Tag nu bare noget vand, men luk! Tid stille. Hvorfor saft du? Vi får aldrig saftevand til fællespisning. Det der, det kender jeg godt. Det der med livet og følelser. Du kan godt ringe med klokken. Så skrid op og ring med den fucking klokke. Det var dejligt. Ja, så bliver der endelig ro. Nu må du altså lige fortælle igen. Jo, altså. Nu når vi har ro her, ikke? Altså, Bodil og jeg har længe haft et kat til hinanden, ikke? Det er ikke så dramatisk, men altså bare sådan i... Far! Klokken er væk. Og jeg har lagt et lort i børnehjørnet. Ved du hvad? Så synes jeg, at du skal skride hen i børnehjørnet og få ryddet det op. Og når du er færdig med det, så smut lige op og se en DVD. Gør et eller andet. Skrid! Altså... Det smager sgu meget godt, hva'? Ja. Jo, undskyld. Men hvorfor? Er der en af jer, der har haft en affære eller sådan noget? Altså affære. Det er måske... Jeg har måske været lidt meget på intranettet eller et eller andet. Jeg ved ikke, mobil eller... Jeg ved sgu ikke rigtigt. Ja, så er der post, og der er 0-16. En stor dejlig pakke derude. Og så er der også lige denne her. Fra sexshoppen.dk. Jeg tror, det er nummer 17. For fanden, hvor er det altså svært at få høre lyd. Jeg tror, det var til mig. Altså, jeres forhold har ligesom været udfordret. Ja. Men hvad med jeres sexliv?
Ja, det er enormt intimt. Altså, der er ikke noget galt der. Det er fint meget intimt. Ja, undskyld, jeg vil bare lige sige, at vi er lige et par stykker, der sådan ryger op og ryger noget vandpipe og spiller noget kinaskak i caféen i aften, ikke? Jamen, altså, intimitet, det er sgu vigtigt. Altså, men måske skulle vi have været lidt mere ledet. Ja, undskyld, nu forstyrrer jeg altså lige igen, ikke? Men jeg vil bare lige minde om, at der er stormøde morgen og aften, ikke? Omkring det der herværk på Pergolan, ikke? Skynd dig at komme, det er klokken 20. Det er skide vigtigt. Ja, men altså, måske skulle vi have tænkt vores forhold helt anderledes, helt fra begyndelsen, ikke? Altså, måske handler det i virkeligheden om, at hvis du forstår, ikke? Altså. Ja, men altså, ved du hvad? Undskyld du, men jeg har børn, der skal i seng. Vi skal sgu også se at få ryddet op, og. Men det var fedt, så han har fortalt lidt i dybden. Held og lykke med det hele, du! Er der mere sovs?